Kold regn sjasker ned udenfor, men jeg skal love for, at der er varmt her i kulissen. Velkommen til Jyllandsringen, velkommen til Grand Prix Danmark. Men endnu inden der er kørt en eneste meter ud på asfalten, ja, der er der sørget for masser af dramatik herude i Ryttergården. Situationen er lige nu her, kort tid før starten på Grand Prix. Ja, der er situationen den, at de fleste af Nordic Cup-kørerne, anført af de store hurtige BMW'er, de er praktisk på vej til måske at pakke grejet sammen. Man ved ikke rigtigt, om de vil stille op. Det vil de ikke i protest mod de biler, de ser bag ved mig. De super hurtige Mercedes'er, anført af Kurt Tim og Peter Elgård. Jeg ved, at lige nu der er der sket noget lidt mystisk, fordi BMW'erne har faktisk meddelt løbsledelsen, at de har motorproblemer, og at de derfor ikke kan stille op. Det lyder lidt mystisk, men jeg ved, at kollega Claus Elgaard, han skulle være klar med en af dem, som skulle køre en af BMW'erne, der måske nu har fået motorproblemer. Claus Elgaard er klar med John Nielsen. Ja, jeg er krøbet ind i teltet her hos BMW sammen med John Nielsen og Chris Nissen, og bagved mig er de ved at skille bilerne ad. John Nielsen, jeres biler er på forunderlig vis lige pludselig gået i stykker. Hvad er der sket? Ja, det er da rigtig nok. Uheldige omstændigheder, der møder hinanden. De er ved at skifte motoren på min bil, men det er nu fordi, at den skal skiftes. Den har kørt de kilometer, den egentlig skal. Men der er mange gruppe A-kører, der i dag har meldt fra med motorskader, for lavt blodtryk, havde jeg sagt, olietryk osv. Sagen er jo, at hvis man melder fra med tekniske fejl, så kan der ikke komme nogen konsekvenser. Har I lavet en revkage? Det kan man måske godt sige, men altså nu er reglerne nu engang sådan, og det var den eneste måde, vi kunne gøre det på, uden at man ligesom forfølger os, fordi at vi er utilfredse med nogle ting, og der er protestaktioner i gang og sådan noget, og så har man gjort det på den måde. Du har haft svært ved at skjule din holdning til Dansk Motorsports ledelse, eller i hvert fald ledelsen her på ringen. Hvad synes du om det lige i øjeblikket? Jamen, jeg synes, det er jo et kaos, ikke? Altså, ja, der er problemer, store problemer med vores klasse, men mange andre klasser har der været problemer med, blandt andet Opel Lotus, Gruppe N og med Torkild Thøring med hans bil. Altså generelt organisationen og ledelsen og arrangørerne, det er næsten en børnehave. Men nu siger du selv børnehave. Handler det om, at ledelsen her er nogle dårlige legekammerater, og de synes, I er nogle dårlige legekammerater, og så kan I ikke finde ud af det sammen? Ej, det handler vel først og fremmest om, at løbsarrangørerne har ville lave et showløb, hvilket også er i orden, men da man samtidig har bedt om at lave et nordisk mesterskabsløb, så kan man ikke kombinere tingene, og det er det, man har prøvet på at gøre, uden sådan set at høre på de protester, der har været inden løbet. Og konsekvensen af det, det er så, at vi står i den her situation i dag. Lige inde ved siden af, der er Peter Elgård og Kurt Tim i gang med at gøre deres Mercedes-biler klar. Kan du forstå Kurt Tim? Kan du godt forstå, at han gerne vil ud og køre løb i dag, i stedet for at være blevet væk, og så er der ligesom kommet en løsning på det? Jamen helt sikkert. De har ikke gjort noget ulovligt, fordi at de har tilmeldt sig et motorløb, hvor de har fået nogle regler tilsendt, og der har deres biler været lovlige. At det moralsk er forkert, det er sådan noget helt andet, men altså, de har ikke gjort noget ulovligt, de er deres ret. Det er arrangøren, der simpelthen har lavet nogle regler, der er forkerte fra begyndelsen, og tilladt begge slags biler. John, Super John, du har vundet Le Mans, og du har kørt, hvor at man kører om store penge og kører rigtig racerløb. Er det her ikke langt under din værdighed, det der foregår nu? Jo, det kan man faktisk godt sige. Det kan ikke, jeg bryder mig ikke om at sige det, men det er rigtigt. Jeg har kørt overalt i udlandet, og jeg har aldrig nogensinde mødt sådan noget som det her. Velkommen. Ja, en trist situation for den tidligere danske Le Mans-vinder, men John Nielsen er bestemt ikke den eneste, der har haft en frustreret weekend her på Jyllandsringen. Det har også manden, vi har talt med nu, løbsleder Jens Munkholm. Jeg er meget ked af det, der er sket her, fordi jeg føler, at det er en boykot fra nogle enkelte kører i en forening, fordi nu har vi endelig lykkes at så samle nogle mennesker til at lave et Grand Prix, og de bedste danske kører kommer hjem. Og så er der alligevel nogen, der føler, at de ikke kan vinde, og så holder de nogle andre ting, som kommer frem, som ikke har noget med de regler, vi har fået godkendt for. Og det er meget ulykkeligt, at man ikke kan komme til at køre det arrangement her, som var. Og det er meget kedeligt, der bliver meldt af på så sent et tidspunkt som nu. Men fortæl mig det lige ud. Hvad er det for nogle kører, der laver boykot? Dem, der har lavet værst vrøvl, er Hogspeed-teamet, Chris Nissen og John Nielsen. Det er dem, og de er gået til den køreforening, der er i Norden. Og så er det køreforeningsrepræsentanterne, der ligesom går frem. Vi har en dommerjury, som siger, at løbet skal køres. Det tyder på, at man har lavet en lille revkage, kan man troligt sige. Der er kommet nogle afbud på nogle sedler, der tydeligvis kommer fra samme blok. For mig ser det ud, som om det er en eller anden person fra et eller andet køreforening, eller hvad, som har gået rundt til alle kørerne og fået dem til at skrive. Det er fuldstændig samme blok, de er rykket ud af de afmeldinger, der er kommet på de 15 stykker. Det er kun underskrifteren, der er forskel. Ellers er det samme skrift. Men det er mærkeligt, at det er så amatøragtige firmaer, der kommer rundt og stiller op til sådan en Grand Prix, at alle deres biler kan gå i stykker. Hogspeeds 2 biler er gået i stykker. Det virker for mig
som at det ikke helt er sandheden. De siger, at du er en dårlig legekammerat, og du synes også, at de er nogle dårlige legekammerater. Ordet børnehave har været brugt flere gange. Hvad synes du om det udtryk? Jeg synes, det er meget dårligt, fordi jeg synes, det her det er unfair at komme på så sent et tidspunkt på søndag. Hvis det er sådan, at man ikke vil lege under de forhold, man har skrevet skriftligt under på, så må man i hvert fald komme på så tidligt et tidspunkt. Man kan ikke komme her og ødelægge et arrangement. Det må være børnehaveaktivt fra deres vedkommende. Jeg mener, at vi er kommet længere end børnehaven. Det er børnehave efter min mening. Ja, i billedet den berømte Mercedes-stjerne, og det er en af de biler, som de helt sikkert kommer til at se i dag. Den fantastiske Mercedes med langt over 300 hestekræfter her. Et blink ind i den, ja, den ligner jo mildt sagt ikke den almindelige gadebil, man har holdende derhjemme. Men ellers er de jo bygget op, det er ideen i hele disse standardvognsmesterskaber, de er bygget op næsten som almindelige biler. Her har vi så en af de biler, de ikke får at se i dag, den meget flotte, farverige BMW. Og det er selvfølgelig dybt beklageligt. Den kommer ikke ud at køre, fordi jeg kan fortælle, det der er sket nu, det er, at BMW'en og de andre kører fra Nordic Cup-serien, de bliver væk. Men Mercedeserne plus et par andre danske Gruppe A-biler, de bliver og kører, og så har man valgt fra Jyllandsringens ledelses side at slå dem sammen med Gruppe N-bilerne, der er ikke helt så hurtigt som Gruppe A, men næsten. Man kører altså et fælles åben Grand Prix, og jeg kan love for, at det kan blive et interessant løb, for man lader nemlig Gruppe N-bilerne starte forrest, så ligesom de hurtige biler holder bagved, og det skulle kunne give et fantastisk interessant løb med masser af overhalinger, så det kan de godt glæde dem til flot race og glæde dem til at se de fantastiske Mercedes'er. Med mig her i dag som medkommentator har jeg Erik Madsen, og Erik Madsen har selv prøvet at sidde i sådan nogle biler. Han blev faktisk nummer 3 sidste år i Jyllandsringens Grand Prix, netop i en BMW. Erik Madsen, vi fik lov at komme ud og køre med Chris Nissen. Det var i går. Her har vi turen rundt på Jyllandsringen. Vil du fortælle om banen? Ja, det vi kan se i øjeblikket, det er Chris Nissen, der kommer ud på den korte lange side. Der hvor han kører i øjeblikket, der er et lille hop, og så kommer vi til nedbremsningen, inden han går ind i venstre svinget. Herfra der går han så videre over i 2 højre sving, hvor man kører i 2. eller 3. gear. Det er vigtigt, at de her 2 sving skal tages i 1 sving faktisk. I det S-sving er der plads til 2 biler rundt ved siden af hinanden. Det er faktisk umuligt. Vi har prøvet, eller set det flere gange. Hernede er der meget farligt, ikke, hvor han kommer nu? Jo, der er en kraftig nedbremsning. Og med de her ABS-bremser, der findes for DTM-bilerne, er der stor chance for, at de andre kan ryge op bagi. Og nu igen en farlig situation her, en farlig sted. Det hurtigste sving, det er ind på langsiden. Der går de omkring 160-170 km i timen. Og så har man 2 gearskift på langsiden, inden man påbegynder nedbremsningen, som vi kan se her. Her har vi altså et blik inde i Chris Nissen på vej rundt på Jyllandsringen. Og man kan se, at der skal virkelig arbejdes med tingene. Det ser jo for en almindelig kører, en almindelig hverdagskører, lidt mærkeligt ud så meget, som Chris hiver i rattet. Er der servostyring, eller hvorfor hiver han så meget i rattet? Nej, der findes ikke servostyring i de her biler. Jeg tror, at man mister følingen med bilen, hvis man putter servostyring i dem. Men det kører med 18-tommer dæk, og de er faktisk rimelig hårde ved armkræfterne at styre rundt på Jyllandsringen. Ja, men vi skal i hvert fald se masser af race. Desværre ikke Chris Nissen i aktion, men de kan glæde dem til Kurt Tim. Og vi skal altså have et race mellem Gruppe N og Gruppe A-piloterne, og det er faktisk noget helt nyt og næsten sensationelt. Jeg ved, at Claus Elgaard skulle være klar med en kører fra hver af de 2 grupper. Peter Elgaard og Kurt Tim er så småt på vej ved at trille på banen. Jesper Willumsen er også kommet ind. Du kører noget helt andet motorløb. Hvad du kører? Jamen, jeg kører Gruppe N, og vi har en DM-afdeling, vi skal køre her. Den var planlagt til kl. 17.35, men den er altså nu blevet lagt sammen med de tilbageblivende Gruppe A-biler. Fordi som der står i løbsledelsens tillægsregler, man forbeholder sig ret til at sammenlægge klasser, hvis nogen af dem bliver for små. Men det er ikke altid, du får lov til at køre race mod Kurt Tim? Nej, jeg har jo lige kun godt og vel halvdelen af hans hestekræfter. Men vi har jo mødtes før, og jeg har da ikke noget imod at stille op i det her felt, selvom jeg godt ved, at min klasse er anden violin i det her spil. Nu har der været alt det her ballade, som vi har hørt om nu. Synes du efterhånden, det er sjovt at komme ud og køre i dag? Nej, jeg må være helt ærlig, jeg giver ikke mere, men altså nu er vi oppe, og nu kører vi det løb her, ikke? Og jeg tror ikke, det er mange, der skal regne med at se mig op mere, men skidt nu med det, lad os det være sekundært. Men jeg synes, det billede, vi lige ser her, det er jo, at de ved, de ingen chance har. Man kører trods dem, ikke? Og jeg mener, det er akkurat det samme billede, vi har med Nordic Cup-deltagerne, ikke? Og det er akkurat det samme, og de går med på spil, og de synes, det er sjovt, at vi skulle køre race, ikke? Og hvorfor kan det ikke lade sig gøre med de andre? Det er stadig et stort spørgsmålstegn ved. Men kan du ikke give os ind? I billedet John Nielsen med den røde hat til højre, og foran ham Chris Nissen i en mærkværdig situation. De står som tilskuere uden for rækværket, hvor havde det dog rart at have dem indenfor. Men det har der altså været flere sportspolitiske grunde til. Men jeg synes i hvert fald, det er dybt ærgerligt, at BMW-folkene ikke sendte deres bedste kører på banen. Ærgerligt og skidt. Men lad os få et godt race alligevel. Her har vi altså opstillingen i det nye Grand Prix-felt.
sammensat af de bedste gruppe N-biler og de bedste gruppe A-biler. Og gruppe A-bilerne, det er altså de 5, de har nederst, startende med Kurt Timm, Peter Elgaard i Mercedes, Jørgen Poulsen i Volvo, Stig Blomqvist i Ford Sierra Cosworth og Martin Skovgaard i en Nissan Skyline. Og de 5, ja, de skal altså forsøge faktisk, de starter, kan man sige, med en form for handicap. Selvom de har haft hurtigt tidtagning, ja, så starter de bagerst for ligesom at give de motormæssigt lidt svagere gruppe N-biler en chance. Så det skulle kunne give basis for nogle gode overhalinger. Forrest, der har vi den blå bil til højre. Det er en Nissan Skyline, og den køres af Lars Skovgaard. Og ved siden af i pole position er det Niels Carl Nielsen i den hvide BMW M3. Og Erik Madsen, 30 sekunder til start. Dit bud, vil det lykkes for Mercedeserne at køre sig igennem på de 20 omgange, der er til det? Ja, det vil jeg umiddelbart tro. De burde være hurtige nok til det. De er cirka 5-6 sekunder hurtigere end gruppe N-bilerne. Så det skulle de kunne, og de vil ganske givet tage en hel del biler her i selve starten. Ja, har vi Mercedeserne der med nummer 1, Peter Elgaard, og den anden kører sig altså af Kurt Timm, som er så godt kørende i kampen om det tyske mesterskab. Så det der. Og bilerne er nu ude på en opvarmningsomgang. Sådan slinger de altså ikke til hverdag. Det er ikke fordi, de har fået en lille en. De er simpelthen ude på en opvarmningsopgang for lige at varme dækkene op. Hvor vigtigt er det? Ja, det er faktisk utrolig vigtigt, fordi det gælder om at komme først fra start. Og et koldt dæk, det tager overhovedet ikke fat. Der er jo ikke noget mønster i de her dæk. De skal op på en arbejdstemperatur på omkring 80 grader for at virke optimalt. Og det er derfor også, at bilerne slinger fra side til side? Det er fordi, du må ikke på varme-up'en køre med høj hastighed. Og så ligesom for at få temperaturen op i dækken, så vrider man den fra side til side. Flot bil, den blå Nissan her. Det er et forholdsvis nyt team, Lars Skovgaard. Han har jo sin bror med os. Han kører længere ned i en rød bil. Og der ser vi netop forskellen. Det er på papiret og udseende ser det jo ens ud, de to Nissan Skyline. Men hvad er det så, der gør fordelen, at den blå kører i gruppe N og den anden i gruppe A? Hvad er forskellen helt konkret, Erik Madsen? Ja, umiddelbart er forskellen 180 heste. De her to Nissan Skyline, de har dobbelt turbo. Og den ene bil har altså motormæssigt rigget til, så den kan køre i gruppe A-feltet. Og den anden kører så i gruppe N-feltet. Er det hestekræfterne, der afgør det? Ja, det er det faktisk. Og så noget sikkerhedsmæssigt udstyr. Hvor mange heste har en bil som den blå Nissan? Den blå gruppe N Nissan, den har 400 heste. Hvorimod gruppe A-udgaven, den har så 580 heste. Og det er nok de hårdeste bumpede standardbiler, vi har her i Danmark i øjeblikket. De to brødre har faktisk gjort det utroligt godt. De er kommet direkte ind i standardvogns racing, uden at have nogen foregående kendskab til det. Det har de, og vi så lige ud af billedet køre der. Schrøder, en gammel bekendt af motorsportsinteresseret, har været med i masser af sæsoner, men still going strong. Men så er starten gået, og det skal blive interessant ned i det første sving. Det ser ud som om Nissan Skyline lægger sig helt ud i siden. Og det er den rigtige taktik, det vil vi se nu. Ja, den kommer godt ind. Og hernede har de så de grønne Mercedes'er, som skal forsøge at kæmpe sig op. Man kan helt klart se, at Nissan har fordelen af at have firehjulstræk. Den kommer helt klart hurtigst fra start. Nissan har foruden også firehjulstræk, så har den også firehjulsstyring. Men det interessante, det er jo ligesom at se nede bagved, om Mercedeserne se deres kamp for at køre sig op igennem feltet. Nissan har faktisk oparbejdet et rimeligt forspring her, hvor de går ind på langsiden første gang. Og det er foran BMW M3, tror jeg, vi har på anden pladsen. Er det ikke rigtigt, vi har den der? Jo, det er Niels Carl Nielsen. Det er det. BMW M3, og på tredjepladsen har vi... Og nu vil vi kunne se yderst til højre, der vil Mercedeserne trække ind og forsøge at overhale. Der kommer Mercedesen allerede. Jeg kan ikke se herfra, om det er Kurt Timm eller det er Elgaards. Jeg vil sige, at det er Kurt Timm, der har taget føringen. Og kan vi se, at Kurt Timm, han var her i billedet lige ude at røre. Han presser dem virkelig til det yderste i øjeblikket. Og er nu oppe på fjerdepladsen. Og jeg kan også se nede bagved, Peter Elgaard kommer der med nummer 1. Ja. Flot presset af Elgaard. Kender jo Jyllandsringen ud og ind, Peter Elgaard. Og stadigvæk altså, så presser Kurt Timm. Vi ser det der, glimrende Holst der. Han prøver faktisk at gå på ydersiden, og så vil han derefter forsøge at gå på indersiden. Så går Kurt Timm indenom nu. Og begge Mercedeserne kommer rundt på samme tid. Flot. Ja, det er flot kørt til der.
Der er jo det ved det, hvis man ligger sig på den måde, så man føles ad 2 og 2, så vil man kunne udnytte de åbninger, der er. Og nu går Kurt Tim og Peter Elgaard også forbi Niels Carl Nielsen i BMW M3. Meget flot. I løbet af kun to omgange har de kørt sig op på andenpladsen. Og nu kan vi få et virkelig spændende jagt her, hvor de skal jagte den blå Nissan. Se, hvor hurtigt Kurt Tim ryger op på ham. Det er race. Man kan se, at Kurt Tim han henter utrolig meget. Her går Kurt Tim i føring. Det er nedbremsningerne, han henter så meget i. Den der specielle ABS-bremseteknik gør, at hjulen ikke kan blokere på Mercedesen. Og hvad med Peter Elgaard? Kommer han også forbi? Ja, jeg vil tro det. Casino-direktøren fra Aarhus. Han presser utrolig hårdt. Nissan accelererer faktisk også utrolig hurtigt. Her prøver han at gå på indersiden, på vej ind på langsiden. Og det, jeg tror, det er lykkes. Det er Peter Elgaard, der er kommet op på andenpladsen her. Begge Mercedeserne er altså her, hvor vi har kørt 3 omgange af de 20 i første afdeling, der skal køres 2 afdelinger, altså 2 afdelinger af 20 omgange. Ja, der er de 2 Mercedes'er kørt sig op, viser dels hvor fantastisk mange hestekræfter de har, men man må også sige, at det kræver en god chauffør. Det er helt sikkert. Men lad os se om Nissan Skyline med Lars Skovgaard, om han kan hænge på. For han er jo handicappet i hestekræfter. Det skal vi ikke glemme. Det er jo ikke, fordi manden ikke kan køre bil. Jeg synes faktisk, han kører rigtig flot de første 3 omgange. Og det vi skal tænke på, det er jo, det er den blå Skyline her. Det er jo gruppe N-bilen. Hans bror med den hissige udgave, den kommer først længere nede. Og det bliver spændende at se, om broren kan indhente sin bror i det her race. Ja, uden for billederne kan jeg se, at bror Martin Skovgaard i den røde Nissan, ja, han er langt nede. Han har ikke fået mod at køre sig op endnu. Men som sagt, 20 omgange, det er jo lang tid. Så det når han nok. For motorkender kan man sige, de her Mercedes, de lyder fantastisk dejligt. Der har vi den. Den ser ikke ud til at indhente ret meget det i øjeblikket. sige. Det er en stram parkering. De her biler er utrolig teknisk opbygget. Næsten alt er elektronik, så det er ikke noget, man bare går ud og reparerer. Her ser vi en hård kamp. Det er Jesper Willumsen, som jagter Lars Møller i øjeblikket. Lars Møller, som kører en Toyota Celica Turbo. Også en ny bil i dansk banesport. Her ser vi Jørgen Poulsen i billedet med sin Volvo. Men nede bagved havde vi en interessant kamp. Det kan være, at vi kan få den. Kommer nede bagved den gule Volvo. En fin kamp. Det er Niels Carl Nielsen og Jens Andersen. De 2 Formel-veteraner, som faktisk kæmper utrolig hårdt. De har stået for mange gode dueller i dansk motorsport. Kommer de helt sikkert også til i dag. Vi kan se, hvordan Jens Andersen han drifter hele vejen ind i svinget på langsiden. Her kommer Jørgen Poulsen så udenom. I den gule Volvo, men der blev der lige lukket af. BMW'en var lige ude og markere sig. Umiddelbart ser det ud, som om BMW'en er hurtigere i svingene, end Forden er. Da Forden så henter det igen på langsiden. Så Niels Carl Nielsen i BMW her, og det er kampen om andenpladsen i gruppe N, vi ser. Her har vi Jørgen Poulsen. Og så prøver Jørgen Poulsen i sin gruppe A. Godt race. Her kommer Jørgen på ydersiden. Det er utroligt godt rykket, det der. Han er kendt som fræk kører, Jørgen Poulsen. Ja. Det giver samtidig Jens Andersen chancen for at komme op forbi Niels Carl her. Det er en god fight, vi har her mellem de 2. Og vi får overhalingen i sløv og se lige, Erik, hvad det er, der foregår. Ja, vi ser i nedbremsningen, der prøver Jørgen Poulsen at gå indenom. Vi har faktisk skåret af de 2 andre, som ligger og har en duel. Så tager han og accelererer så hurtigt, du kan se, BMW'en slider en lille smule, så mister den grebet. Og det gør Jørgen Poulsen, kan nå at komme foran inden de 2 højre sving. Og her har vi bilen, der i øjeblikket er nummer 3 i altså det samlede klassement, hvor vi slår de 2 klasser sammen. Der er Nissan Skyline med Lars Skovgaard er stadigvæk nummer 3, og bilen, den gule Volvo, er nu op som nummer 4. Det er rigtigt. Han kommer nu under Jørgen Og Poulsens har vi behandling. i en klasse for sig, må man nok sige, de 2 Mercedes 190. Men i hvert fald virkelig hård kamp om de konkurrerende pladser. Lad os se om Jørgen Poulsen. Tror du, at han kan nå at hente Nissan? Ja, det vil jeg tro, men jeg kan se, at han presser Nissan utrolig hårdt i øjeblikket. Den drifter simpelthen gennem alle svingene. Men Volvoen er jo som sagt en gruppe A-bil. Nu har du selv prøvet det, Erik Madsen. Du var lige ved at komme ud og køre også. Du blev nummer 3 i sidste års Grand Prix. Når man nu kan mærke, som Jørgen Poulsen deroppe i nakken på ham, bliver man så lidt nervøs? Er det det, der gør, at man kan lave en fejl? Det er det. Helt klart. Det er en speciel teknik. Man må kun have det ene øje i bakspejlet, ellers skal man kun tænke fremad. Her ser vi så banen op fra. Og der kan vi skimme det ned i højre del af billedet, de 2 Mercedes'er. Det er Kurt Tim, der kommer ned ad langsiden.
Kurt Tim har faktisk opbygget et lille forspring foran Peter Elgaard i øjeblikket på et par 100 meter, eller 100 meter vil jeg sige. Der ser vi Peter, der kommer ind bag i. Og det, der sker nu selvfølgelig, de ikke skal totalt miste overblikket, det er, at Mercedeserne altså fører klart, men de er så hurtige, så de nu begynder at overhale nogle af de andre biler med en omgang. Men jeg kan se uden for billedet, at der er Jørgen Poulsen i den gule Volvo. Han er altså gået forbi den blå Nissan nu. Det var ellers en spændende kamp, vi havde der. Men Jørgen Poulsen er gået forbi, og Nissan er altså nu nede på en tredjeplads. Fjerdeplads. Og Jørgen Poulsen er altså kommet op på en tredjeplads. Det er jo også flot kørt. Ja. Hvis vi måske lige kunne holde det her billede, så har vi altså her kommer den førende Mercedes. Nede bagved kommer Her ser vi Kurt Tim på den korte langside. Som vi kan se, så er der faktisk et lille hop på den korte langside. Det var her, hvor vi havde en Formel 1-demonstration på Jyllandsringen for en del år siden. Og netop fordi køreren ikke kendte det her hop, røg Formel 1-bilen af. Jyllandsringen er jo en bane med masser af... En kort bane med masser af sving, som Kurt Tim sagde til mig, inden han kørte ud i dag. Jamen, jeg er jo ikke vant til at køre her. Jeg får altid et chok, for lige når jeg har forestillet mig at begynde at tænke på kurven, jeg skal ind i, ja, så er jeg inde midt i den. Man skal arbejde utrolig hårdt med bilen hele tiden. Se, hvor mange biler Kurt Tim efterhånden har overhalet med en omgang. Det er han på jagt efter endnu. Jeg tror, det er veteranen Ernst Schröder, der nu må om lidt ses overhalet af den ene Mercedes. Der kommer den anden med Peter Elgaard. Og hvad har vi så? Det er Holger Helle i sin Ford Cosworth, der skal vi lige prøve at finde klassementet, hvis vi kan det. Der er virkelig... Her ser vi Peter Elgaard, der kommer med sin Mercedes 190 Evolution 2. Og der er det Jørgen Poulsen, som i øjeblikket er på en tredjeplads. Og så kommer de to andre biler overhældt med en omgang. Der kommer så bilen, der er nummer 4. Det er den blå Nissan Skyline. Skal vi så prøve at se, om vi kan se, hvem der er nummer 5? Kan det være den røde? Det er Niels Carl Nielsen, der kommer der. Jeg tror ikke, at BMW'en, vi har her, den hvide BMW, er blevet nummer 5 altså. Og jeg tror, så har vi her bilen, der er nummer 6. Det er Jesper Willumsen også i en BMW M3. Der har vi så faktisk Kurt Tim og Peter Elgaard. De er allerede indhentet de hurtige biler med en omgang nu, for de er helt op bagved Lars Skovgaard igen. Så det er virkelig svært at blive en kamp i kampen, om det nu skal lykkes Kurt Tim og Peter Elgaard at tage den blå Nissan Skyline, den førende Skyline, med hele 2 omgange. Det er faktisk inden for mulighedens rækkevidde her, hvor der mangler 9 omgange af første afdeling. Peter Elgaard her ser vi på vej ind på opløbssiden. Her ser vi Claus Werner, og umiddelbart efter Claus Werner kommer Ernst Schröder. Ernst Schröder, som jo er ekspert i regnvejr, han er nok lidt ked af, at banen den er tørret op. Ja, det blev jo tørt her lige inden starten. Men også Peter Elgaard vil gerne have et regnvejr, er en glimrende fører i regnvejr. Regnvejr vil også have kompenseret en lille smule for den hestekraftdifference, der er mellem de to Mercedes, så der er en lille hestekraftdifference. Vi havde krævet endnu mere af kørerne. Vi ser her, at Peter Elgaard, han går forbi Jesper Willumsen i nedbremsningen. Peter Elgaard, som jo har det med at gøre comeback ind imellem. Han er pludselig væk fra motorsport. Ja, så vender han altid tilbage igen, næsten altid til Grand Prix'erne. Peter Elgaard havde været væk i 1,5 år fra international motorsport, da han så fik lyst til at igen at køre med i Nordic Cup-løbende i standardvognsklassen for OVA-biler. Her ser vi så Kurt Tim, der går forbi Niels Carl Nielsen. Så det er faktisk 2 omgange, han er foran nu. Foran Niels Carl Nielsen. Prøv at lægge mærke til, hvor sent man kan bremse Mercedesen, når man går indenom. Den her ABS-teknik, det gør faktisk, at man kan træde lige så hårdt man vil på bremsen, uden at hjulene blokerer. Det er jo en af de ting, man kan sige, som er udviklet i netop i racersporter, som så er overført til almindelige biler, ABS-bremser. Et af beviserne på, at selvom det koster millioner af kroner, det de ser her, racershowet også i Formel 1, ja, så bliver faktisk en hel del af det udnyttet til både sikkerhed og andre kompetente ting i ganske almindelige standardbiler. En af de ting, der er udviklet på den måde, er ABS-bremserne. Der mangler 6 omgange for de hurtigste biler af første afdeling,
Og det blev jo en overlegen Mercedes-opvisning, det må man nok sige. Det er ikke noget særsyn selvfølgelig. Man vidste, at de havde de bedste hestekræfter, det bedste materiel. Men det var en overbevisende måde, at de har kørt sig op igennem rækkerne på. Det må vi sige. Det bliver sjovt at se, hvor stor forskel der er, når vi slutter mållinjen til de andre biler. En bil som den, vi har i billedet, hvad står den cirka i, Erik Madsen? Ja, en ny DTM-bil i dag vil nok koste omkring 1,5-2 millioner kroner at bygge op. Bilen er jo utrolig teknisk og meget avanceret. Blandt andet så er gearkassen udviklet sådan, at du ikke bruger koblingen længere. Og der så vi altså lige nu, at Kurt Tim gik forbi den blå Nissan. Kurt Tim har overhalet den førende Gruppe N-bil med hele 2 omgange. Lad os se om Peter Elgaard. Han er jo en meget agerig kører også. Jeg vil vide på, at han vil gerne følge Kurt Tim til dørs. Kurt Tim, første køreren i det tyske Saxpeed-team. Saxpeed, som jo får deres materiale fra Mercedes. Et af de flere Mercedes-teamer. Vi ser det her. Ja, her ser vi Kurt Tim. Han går udenom på vej ned ad langsiden. På langsiden, der kan Nissan ikke være med. Nej, det kan den ikke. På trods af, at den har flere hestekræfter, så har Kurt Tim en bedre udgangsfart ind på langsiden. Og derved vinder han i slutningen af langsiden. Og her har vi så Peter Elgaard, og nu vi så lige ud til venstre. Den blå Nissan, det er altså den, som Peter Elgaard jagter nu. Der har vi den. Lad os se, om Peter kan hente ham på langsiden, kan hente Lars Skovgaard, som ellers har kørt et flot løb. Helt klart Lars Skovgaard i den blå Nissan. Ja, som jo faktisk er svagere på hestekræfter. Har virkelig kørt fint. Der var vi lige ude at svinge lidt med halen. Det var nok en omgang eller to. Peter Elgaard op og lurer på ham nu. Se om Elgaard vil finde et angreb, så nedbremse og gå indenom. Peter er god i svingene med Mercedesen. Vi ser, han kommer helt op herover i de 2 højre sving. Presser virkelig Skovgaard nu. Presser ham virkelig hårdt. Så prøver Elgaard udenom, og så vil han indenom nu. Ja, og det tror jeg, han kommer. Presser det meget, meget fint kørt. Behersket og fin overhale. Ja, det er virkelig flot kørt, det her. Det er vigtigt, at overhældningen kommer så tidligt. Og vi får den igen. Hele den fine rundtur her i Esbjerg. Her ser vi, hvordan Peter han dykker indenom i selve hårnålsvinget. Og så derfor accelererer sig ud. Ja, og den næste sving, vi ser, han går ind i, det er så indgangen til langsiden. Her ser vi det så fra toppen af, hvor han er kommet et rimelig langt stykke foran den blå Nissan Skyline. De sorte striber, man faktisk kan se på banen, det indikerer faktisk idealsporet. Hoveddelen af alle kørende kører der, så derfor er der de her slidmærker, kan man vel næsten kalde det. Og imens er netop Kurt Tim lige går over stregen til de sidste 2 omgange, og det gør Mercedesen i billedet med Peter Elgaard. Det gør den også der, hvor den passerer nu er startlinjen stort set. Altså der resterer 2 omgange for de førende biler. Der har vi Unibros Nissan Skyline, som har kørt Lars Skovgaard. Man må sige, at han har gjort det godt i det her løb. Helt klart, og det er jo også en interessant fornyelse i dansk banesport med de 2 brødre. Det er et team, de har sat fået op med Nissan Skyline. Ja, det er flot. Jeg er lidt i tvivl om den der driftbilen har, om det er på grund af firehjulsstyringen, eller om det simpelthen er, fordi han presser den så hårdt. Den har firehjulsstyring, den bil, ja, det har vi ser. Den. Det der var helt klart ikke firehjulsstyring. Der var den uden om at vifte lidt med halen. Her ser vi ned ad langsiden. Den røde bil forrest i billedet, det er Johannes Graversen, som kører en Lancia Delta Integrale. Her er vi så tilbage til Kurt Tim. Kurt Tim er på vej ud på sidste omgang. Han er på vej ned mod det ternede flag, er ude på sidste omgang. Kurt Tim, manden, der ligger nummer 2 i kampen om det tyske standardvognsmesterskab for Gruppe A-kører, og det er simpelthen det fineste i den genre, svarer simpelthen til verdensmesterskabet. Der ligger Kurt Tim altså nummer 2. Kom hjem her for at have håbet at møde Chris Nissen og John Nielsen. Det fik han ikke lov til. Det skal man bestemt ikke laste. Kurt Tim viser sin klasse her i første afdeling, hvor han får det ternede flag. Suveræn vinder af første afdeling af Grand Prix. Og lige så suveræn nummer 2 tror jeg, at vi får Peter Elgaard. Det får vi derud, Peter Elgaard. Ja. Han nåede faktisk lige inden målstregen at hente Jørgen Poulsen med 2 omgange også.
Og Nissan Skyline kørte af Lars Skovgaard, som altså havde et svagere udgangspunkt, betydeligt færre hestekræfter. Ja, han gjorde det meget flot, blev den bedste gruppe N-bil og kom altså ind på 4. pladsen i det samlede klassement, hvor vi tog gruppe A-bilerne med. Men må man sige, når nu vi ikke kunne få det allerbedste, det race, man havde håbet på med Chris Nissen og John Nielsen og alle de andre superkørere fra Nordic Cup i gruppe A, ja, så er det ikke nogen dårlig erstatning. Det kan man ikke sige. Og det er flot, at gruppe N-kørende stiller op med så kort varsel. Helt sikkert kun ros til gruppe N-kørende for at være med til at give de 10.000 tilskuere et godt race, og det skal blive virkelig interessant at følge anden afdeling. Man lægger jo så de 2 afdelinger sammen og får en samlet vinder, men man kan i hvert fald glæde sig til anden afdeling af Grand Prix Danmark. Chris, nu har de lige kørt derude. Kunne du ikke tænke dig at være med alligevel? Jeg vil meget gerne, hvis vi kunne have kørt her 5. og 6. afdeling af Nordic Cup. Men at være med til den gang bras og show her, på ingen måde. Jeg synes, at de alle sammen var utrolig heldige, at der ikke blev stået nogen ihjel i starten. Og nede bag stod der folk foran bilerne, da de lå starten går. En fin afslutning på en katastrofe-weekend. Hvad mener du helt præcis med, at du kalder det en katastrofe? Jeg mener, at vi for 2 måneder siden fra Nordisk Cup-forbundet har gjort opmærksom på, hvordan man skal undgå katastrofer i en start, hvordan man skal køre en ordentlig start, skriftligt. Og ikke engang det har de kunnet finde ud af. Det er synd ved dansk publikum. Det er synd ved alle de mennesker heroppe, der står og ser på det. Jeg beklager meget, både på John Nielsens, mine vegne og hele Nordic Cup-forbundet, at vi ikke kunne komme til start i dag og vise, hvordan man kører rigtig motorløb. Men det vil vi forhåbentlig få lov til at kunne vise på et senere tidspunkt. Det er en barsk anklage, du kommer med til løbsledelsen. Er det noget, du håber, der får konsekvenser det her ligefrem? Jeg håber, det vil give, at det på den måde her vil være sådan, at vi fremover kan få regulær sport i dansk tv, regulær sport på Jyllandsringen og motorsport. For ellers så mister de kører, der i dag har etableret sig, de mister deres sponsorer. Samtidig sker der det, at der er ingen sponsorer og mennesker, der gider have med motorsport at gøre. Og så er der absolut heller ingen fremtid eller mulighed for unge, nye talenter, som vi virkelig har nogen af. Vi har Jan Magnussen, der kører i England. Vi har Steffen Nielsen, der kører i Tyskland. Og sådan nogle gutter, de vil aldrig nogensinde få en jordisk chance for at komme videre i motorsport, hvis alt det bare skal gå op i show og fis og ballade. Hvor langt mener du, dansk motorsport er blevet sat baglæns i dag? 25 år måske. Men altså, jeg håber og tror på, at der intet der er så skidt, at det ikke er godt for noget. Så måske kan man indtil sæsonen 93 få ryddet sådan op, de steder, der skal ryddes op, at man kan tage en frisk og en god 93-sæson. Får vi dig at se i Danmark køre motorløb mere? Det afhænger selvfølgelig meget af, hvilke klasser jeg skal køre i, og hvilket mesterskab. Kommer jeg til at køre til næste år et mesterskab, hvor der køres en afdeling i Danmark? Ja, selvfølgelig kommer jeg der så. Jeg vil også med meget stor glæde komme tilbage til Jyllandsringen, men så skal det være til et velorganiseret løb.